Tilbage igen med 7 episode 7. Yeah. Yeah. Sådan er jeg væk den vej. Nice. What the fuck? I want iron pick. Oh god! Level up! Jeg kom i level up. Jeg har ikke kommet i level. Jeg dræber dig. Jeg sidder og spiller Star Wars. For så ser man kan vinde spillet. Det er et rigtig gammelt spil for mig, for jeg har haft det i 7 år tid. Og det er mit spil, ikke også? Nej, det er for mig. Jo, det er dig, der købte det selvfølgelig. For dine egne lommepenge, så. Ja, vi har 1500 kroner hver. Indtil videre har vi delt om pengene, så. Derfor vi deler det. Vi har 17.000. Det er derfor vi deler det til spil. Og vi gør alt for at få penge. Selv uden for 8 timer. Vi har selv... Slet for at spille en hel dag. Det er derfor vi har købt Call of Duty. Og Minecraft for eksempel, det har jeg købt for mine penge. Også både til ham og starten. Diamond! Og husk at en der hedder startet. Det var nu. Jeg hedder Star Player. Ja, nemlig. Og hvis I møder mig, og jeg dræber jer. Jeg skal bare møde, at jeg dræber dem, der er fremmede. Undtagen mig, jeg er ikke fremme derfra. Jeg har lavet bygget en slags Fisherman shop inde i. Og vi har fået mange diamond. Få smag. Ej, lige mange. Der er sådan nogle tips, som vi har med. Hvor er det kun nok en masse. Snart bare ikke flere. Det hedder det. Sudan kunne virkelig bare drikke det. Det er slet ikke sjovt. Det er kun spil i 24 timer. Hvad for noget? Hvad sker der? Jorden Alex. My name is Alex. Hvad laver jeg? Jeg har en iron pickaxe, så jeg vil ikke bruge den, men jeg finder til. Har jeg egentlig masser af stone pickaxe og så videre. Jeg har 13 iron. 64 redstone og 15. Det var godt, vi fandt jern, så vi kunne tage det der diamond. Ja, vi havde allerede fået iron i forvejen. Så men altså, nogle videoer, der er der måske lidt skippet imellem og sådan noget. Der er sket nogle tekniske fejl af alt muligt. Sådan noget, han der bruger flammer! Der er sket nogle fejl i det her. Sådan noget. I ved godt, jeg spiller Call of Duty, Let's Go Dead Minecraft. Det er faktisk rimelig sjovt. Vi har spillet det før sammen. Jeg skal lige tage spillet. Så. Ej det. Fuck, du kigger så på skærmen, du gør. Hvad? Fuck, du så tæt på skærmen, du gør. Skal vi sgu også få føde? Nej. Fede Doris. Det er så bare du i den her lyd. Liv for livet! Oh my god. Det er down, man. Fuck. Nå, jeg dræber dig. Det er normalt kul. Det her var normalt kul for mig nu. Sådan her det. Ikke så meget. Jeg kan stå en stik. Så jeg tager med maven imod. Så. Ja. Så sjovt at have ombord på. Jeg har sagt det før til dig. Du begynder at sige nej, du gør det. Jeg er en stanke til det. Og ønsker mig sådan set en tur og sørge for en okay. Så er du bare blevet glad for det. Jeps. Jeg ved godt, jeg ikke snakker så meget i YouTube, men jeg ikke kan høre mig så godt. Men det gør jeg ikke længere. Der var iron og fuck for det dumt skidt.
What the fuck? Det gjorde jeg bare ikke. Jeg tror, jeg må stå i. Hvordan er man stået? Gør det bare ikke. Nu går du til at med stå i løgsov. Hvorfor skal jeg så sætte en eller anden okay. Så står vi i løgsov, så skal vi snappe jer, ikke? Mig og min ven, vi spiller tit, eller mig og min bror, vi spiller tit sådan Minecraft sammen. Du er min bror. Ja. Og jeg er lillebror. Lillebror. Men jeg er da klog nok. Vil I vide, hvor klog jeg er? Jeg ved godt, hvad 100 gange 100 er. Det er 10.000. Det hørte du sødt lærke. Sødt lærke. Hvis I ved at sødt lærke, ikke også, så kalder jeg ham sødt lærke. Kulle. Jeg kan ikke få kulle. Kulle. Lalala. Kulle. Tralala. Shuppi. Jeg mangler ikke det. Down overshow. Jeg har kun... Jeg skal have noget diamond armor. Jeg har kun leather armor. Fuck hvor nøgen. Neon, man. Det er fucking neon, det er. Neonbriller. Neonfarve. Det betyder sådan en lysagtig farve. Fuck dig, man. Chapisapuli. Hvad hedder det nu rigtigt? Lapislapuli. Suli, sagde jeg. Suli? Ja. Subidu. Shubi. Bam. Ja, og så kommer creeper og zombie. Det er kun dem, der kommer. Og de er ikke sådan, så de tror, de er noget, men det er det ikke. Det er ikke meningen, at vi skal komme til Enderverden i 24. Jo. Ligesom Alex og Niels. Det bliver lidt svært at skrive ud af Enderman. Det gider ikke til. Og det er par. Det gjorde jeg bare ikke, jeg mister løgsovs. Oh my god, hvor det lort. Okay. Jo, svampe om jorden. Svampe. Jeg kan svampe så videre. Jeg magter ikke at svampe. Og når jeg får det, så magter jeg godt. Så jeg magter ikke. Jeg tror jeg gør det her lige nu. Står lige uden tilbage. Med armor. Alt muligt på. Nu tør jeg godt. Så alt det her på. Lapsuli 11 er det, mand. Fuck. Fuck, jeg er bange lige nu. Jeg skal tage svamp ud. Du kan da bare tage. Hvor er ting, hvis der er lige noget lige diamond, faktisk. Det er det til Lapis Paluli. Scary, man. Vil du være klar med dig, så? Nå. Kom her. Hvor? Jeg dræber dig. Jeg smadrer dig ned. Down. Og dig? Jeg håber, at jeg finder en flyve og sådan noget. Det skal bare op, så skal det. Så lige som om det var diamond. Nu skal det ikke lag. Det gjorde du bare ikke for bedster med dister. Du rød den klister som en medister. Medister kan ikke godt klister, men ikke. Jeg rød den klister med medister. Fucking det. Er det dum? Det er dumt sagt. Hvordan man laver mushroom-suppe? Mushroom-suppe? Ja, fandme glemt det, ja. Så det var mushroom-suppe. Måske Minecraft Wiki, jeg magter ikke at gå ind på det. Magter ikke. Vi er egentlig betalt for at få det internet. Og hvor på her skib. Jeg played. Klager hele tiden. Hvorfor klager du? Det er sjældent. Sjældent du klager? Ja, sjældent, ja.